Hej og velkommen til vores grammatikvideo, hvor vi i dag vil lære jer at bruge nutidsher og finde ud af, hvornår der er nutidsher og hvornår der ikke er. Og til det har vi en metode, som vi har lært. Vi vil gerne have sagt, at vi har fundet på den, men det har vi ikke. Og den metode der er, I skal simpelthen udskifte ordet. Og vores sætning er, vi invaderer Sverige, og i det her tilfælde er ordet invadere. Og måden vi udskifter ordet er, at vi finder et ord, hvor det er let at høre. Skal der er på, eller skal der bare være et e? Og det kunne for eksempel være, vi har valgt 3 ord, som vi synes er meget lette. Det er tisse, spise og kysse. Og nu vil vi simpelthen prøve at sætte det ind, og så vil vi se, virker vores metode overhovedet. Og jeg vil skrive ordene herunder, så I sådan kan sammenligne dem i sætningen. Først er tisse, nej, spise, tak. Vi spise Sverige. Det lyder ikke helt rigtigt. Det gør det simpelthen ikke. Så vi prøver lige at sige spiser, så der skulle være på. Vi spiser Sverige. Det lyder rigtigt. Så ved vi altså så, at på vores invaderer skal der nutids er. Vi kan lige prøve det igen med kysse. Vi. Og det her gør vi jo for at tjekke, om det er rigtigt. Vi kysser Sverige. Ej. Vi kysser Sverige. Så lyder det pludselig korrekt. Og det er simpelthen sådan, man gør. Og det er jo for at kontrollere, skal du nutids hvis nu er du i tvivl om, så kan du altid bruge den her metode. Lige have de her 3 ord i dine noter eller i baghovedet. Og så sige, det prøver jeg sgu lige. Hvis nu du skal skrive en stil om at invadere, så er det godt at vide, om der skal nutids er på, som der skal i det her tilfælde. Og det var det, vi havde. Håber, I kan bruge det til noget. Og håber, I synes, det var en god video. Og so long.